Hej, velkommen til. Det her, det er endnu en serie, og det er en serie, hvor vi kigger på tingene i retrospektiv. Altså, vi skal se på noget, der har været. Og det, der har været, det er alle de spil, jeg har været igennem nogensinde. Alle de spil, jeg nogensinde har spillet, dem har jeg skrevet ned. I hvert fald dem, jeg kunne huske. Så lavede en liste, og der tager vi simpelthen bare fra en ende af. Formatet bliver mig, der sidder og snakker. Nogle gange, så har jeg en elev med. Andre gange, så har jeg en kammerat med. Det kan sågar være, at jeg har min mor med. Eller min far med. Ingen ved det. Fordi jeg har ikke optaget alle afsnittene endnu. Jeg optager dem til gengæld sådan lidt samlet. Og så lægger jeg dem ud af afsnit af cirka 5 minutters varighed på kanalen, som du selvfølgelig skal huske at subscribe på. Du skal huske at give videoen en like og så videre. Ja, rigtig god fornøjelse. Det er